God aften. Så er der Parisertogs. Klokken er lidt i 8. Jeg kan da bare nætte mig. Så vil jeg oplade kamera her. Upload video. Ja, I vil online, men jeg vil gerne ind, så gerne stoppe. Fordi jeg gerne vil se Star Trek. Jeg har været rigtig meget i. Så på den tid vil jeg også gerne videre med det der, jeg sidder lige og hygger mig nu. Jeg har lige fået doneret 100 millioner isk, de der spilpenge. Så jeg behøver ikke at lave noget i dag. Så jeg købte sådan et fragtskib her. Jeg er ved at slå ud, så jeg kan opkøbe lidt. Jeg har 12 millioner tilbage. Så jeg lige slået ud, så jeg kan købe nogle mineraler billigt og sælge. Så jeg sad ikke og skrev priserne, der jeg kan sælge til den rumstation, der Jita. Det er sådan et solsystem, der hedder Jita, der er sådan et hovedhandelssystem i hele det der. I online univers, der er 7.800 solsystemer. Altså, bestemt kan man slet ikke komme ud i. For det er der også nogle super stærke gamle spillere, alliancer og sådan noget, der er derude. Fordi det er jo alle de der dyre mineraler, man kan ikke komme derud og mine. Uden at blive skudt. Jo, det kan jeg godt blive bare skudt så. Og mister sit der skib. Så hvis man er alene, så skal man flyve ud sådan en mineskib. Så min skib har jo ikke en masse våben jo. Så hvis man flyver ud sådan en krigsskib battleship, jamen, så kan man så ikke mine. Man kan ikke sådan rigtig mine med sådan et krigsskib. Så skal man være flere, så skal man tage at flyve 10 mennesker ud så. Også det de gør, de flyver ud som flåderne, laver sådan nogle fleets, så sidder de der med Discord. Så har de det der Discord, hvor de sidder med hovedtelefoner sikkert. Discord server der, hvor de sidder og snakker med hinanden, med sådan nogle gamer hovedtelefoner på. Hvis de er sådan med flåderne. Hvad er det, de gør der? Jeg er ved at uploade video. Så skal jeg så uploade den her bagefter. Så er sådan der. Det er uden pause. Jeg er også ved at være træt. Slop, det er lørdag aften. Jeg tager selvfølgelig ikke i byen. Eller værtshus. Jeg kan ikke, fordi jeg har fået en varmeregning. Jeg sidder og bider mig i min læb her. Jeg har fået en varmeregning på 3.500. Jeg har gemt 1.000, så det er ikke til øl og spiritus. Så lige også nu, så hold op med det her. Det er små penge, du laver. Det er den penge, jeg skal bruge til at købe små ting.
ikke småpenge. Den kan vi lave et par hundrede tusind af de der is, det er dårligt. Stort fragtskib, jeg puttede en laser på, som kan stå og mine i mit lastrum. Så var man gammel, der er sådan en kæmpe fragtskib her. Lige har sådan en lang pind. Og så mine laser på, sidder der oppe på taget. Så står den bare og smider ned i der. Så der kommer en klat der, så skal jeg smide med en container. Der er ikke så meget, der er kun 5.000 kubik, de der container tager plads. Så smider den med en container der.